Danmarks bedste mountainbike-kører i disciplinen downhill går nu benhårdt efter at blive verdensmester. Men for at den drøm kan gå i opfyldelse, så kræver det økonomisk opbakning. Mads Weidemann, Danmarks bedste downhill mountainbike-kører. Der er fart på hos Danmarks hurtigste mountainbike-kører i downhill. En disciplin, hvor det simple mål er at nå fra toppen til bunden på kortest tid. Det er jagten på det ultimative. På den adrenalinsus, man får. Det er det, der jager en. Farten og ambitionen hos Mads Weidemann er så høj, at det nu er ham, der jager det højst opnåelige. Målsætningen er at blive verdensmester. Det er det. Det ultimative mål. Det er det bestemt. Altså ikke noget under. Jeg ved, jeg har talentet til det, og jeg har viljen til det. Men talentet og viljen kan ikke gøre det alene for den håbefulde hurtigkører. Jeg synes, det går godt, men det kræver også noget hjælp udefra. Mads Weidemann skal have økonomisk hjælp til at skabe et professionelt team for at nå VM-drømmen. Hvis jeg får en økonomisk opbakning, så ved jeg, så bliver jeg verdensmester. Hos Danmarks Cykelunion vil man dog først have organiseret sporten før en eventuel satsning. Min vurdering er, at hvis vi skal satse på noget, der skal give verdensklasse på sigt, jamen så skal man etablere et miljø. Han skal have nogen, der konkurrerer med ham. Velkommen til dig, Mads Weidemann, som vi så her i indslaget. Prøv lige at starte. Vi skal nok komme til at diskutere lidt omkring de her aspekter, der er i indslaget. Men først så skal vi lige høre, hvordan i alverden man som dansker får lyst til at dyrke sådan en sport her. Fordi man keder sig lidt hjemme i Danmark. Jeg har altid været fascineret af bjergene, og følte jo den vej, det skulle. Jeg har kørt motocross før, en elite motocross. Og så downhill mountainbike ligger så utrolig meget på motocross. Jeg var lidt igennem landevejscykling på et tidspunkt, fordi jeg også altid drømte om at køre Tour de France. Men det blev downhill mountainbike, hvor jeg kunne overføre teknikken fra motocrossen. Ja, hvordan fandt du ud af, at du faktisk havde særlige evner i den disciplin? I og med, at jeg kørte motocross, så er teknikken, den kan du overføre. Og så skulle det bare være det. Fordi jeg havde allerede mange skridt foran alle de andre, ved jeg havde teknikken for motocrossen og kunne køre den ind i mountainbiken. Og det vi ser nu, det er billeder ude fra Rude Skov, hvor der er en træningsbane ude. Det ser umiddelbart, selv herude fra Danmark, hvor der ikke er rigtige bjerge, så ser det meget, meget farligt ud. Det er jo det spørgsmål, alle de siger. Er det ikke vildt farligt, det her? Jo, det er farligt, men igen, altså, man skal også ligesom vurdere sine egne evner, og ikke presse citronen på nogen måde, fordi så er det går galt. Og som jeg plejer at sige, altså, det kan også gå galt i trafikken. Der er større chance for at gå galt i trafikken, end det er på cyklen. Og selvfølgelig, man tager nogle ture en gang imellem, men det er altså en del af gamet, og det må man lære at leve med. Ellers så skal man finde en anden sport. Hvis vi lige skal vende tilbage til indslaget og se på nogle af de lidt mere sådan politiske emner, der er i indslaget. Du siger, det kræver støtte for, at du kan nå helt til tops og opfylde din drøm om at blive verdensmester. Hvor skal den støtte komme fra? Den skal komme fra nogle virksomheder. Simpelthen så simpelt. Der er utrolig mange omkostninger ved at rejse ud fra Danmark hele tiden. Brændstof, logiomkostninger osv. Og også bare det at kunne bo, som jeg gør om vinteren eller om sommeren, en hel sæson i Alperne, 6 måneder, hvor der skal komme noget økonomi. Det kan jeg ikke selv betale. Men sporten er jo under Dansk Cykelunion. Burde de ikke gå ind og finansiere det? Jo, de burde i hvert fald ikke finansiere det hele, men i hvert fald komme med en lille opbakning. Det synes jeg er passeligt. Lad os lige prøve at høre. Vi har nemlig spurgt sportsdirektør Lars Bonde om, hvad der skal til for at blive verdensmester i den her disciplin. Jeg synes, han skal måske rive nogle uger ud af kalenderen, nogle måneder, forsøge at skaffe økonomien selv, og så bevise over for sådan nogen som mig og Danmarks Cykelunion, at han kan være med på toppen. Han er ude at køre World Cups, han er ude at køre store internationale konkurrencer, og indtil videre har resultaterne ikke været der. Og så vil jeg anbefale ham, hvis han virkelig vil gå efter sin drøm, så bliver han altså nødt til at flytte til udlandet. Men Mads vil måske sige, at det er fornemt at opbakke ham efter han ligesom har fået resultaterne. Hvorfor ikke hjælpe ham inden? Virkeligheden er sådan for al elitesport i Danmark, at der er ingen, der kommer med en pose penge til dig, før potentialet er der. Og det vil sige, at han skal vise, i hvert fald i enten små glimt eller helt klart lys, at han har potentiale til at blive en verdensstjerne, så skal støtten nok også komme. Ja, har han ikke en pointe her? Bør du ikke lave nogle verdensklasseresultater, før støtten kommer? Nej, det ser jeg ikke, for det kan jeg ikke. Jeg skal virkelig have noget hjælp. Jeg skal have et helt team bag mig af folk. Jeg kan ikke selv som ene mand. Jeg kan sagtens selv bo i bjergene og køre cykelløb, men det bliver i hvert fald ikke på topplan.
Fordi jeg har talentet, og jeg har viljen, men jeg skal have en, der kan skrue på min cykel, en, der kan lave mad til mig, og en, der kan udbrede, hvis jeg bliver skadet. Men hvad får dig til at selv være så sikker på, at du kan blive verdensmester, hvis du får den her? Fordi jeg ved det. Altså, jeg er så stensikker på, at jeg kan blive verdensmester. Men hvor ved du det fra? Altså, Jamen, det kan jeg mærke. Jeg kan mærke det. Og andre har også komplimenteret med, at min teknik på en cykel er helt ud over det normale. Og hvis ikke jeg selv tror på det, den fanden skal så tro på det. Undskyld mig. Men det er, altså, jeg er så sikker på det. Hvis vi taler om penge, der skal ind for at støtte det, hvor mange penge taler vi om, for at du kan nå hele vejen? I hvert fald 250.000. Skal lige høre lidt mere fra Dansk Cykelunion, for der satser man jo, det er jo ikke nogen hemmelighed, man satser rigtig meget på både bane og landevej, og lidt mindre på mountainbike. Vi spurgte også Lars Bonde til den prioritering. Det handler jo om det potentiale, der findes. Jeg synes jo allermest, kan man sige, at vi prioriterer jo banecyklingen rigtig højt. Det er sådan set, flagskibet i Danmarks Cykelunions satsning sammen med Team Danmark. Herefter kommer landevejen, og vi er i gang med at kigge på en satsning på mountainbike også. Men en del af mountainbiken, altså en disciplin i mountainbiken, er også downhill. Men der mangler vi altså den afgørende facilitet, som er et bjerg, som rytterne kan træne på at køre nedad. Og det har vi altså ikke her. Og derfor er det svært at skabe et elitemiljø inden for det område. Ja, vi mangler bjergene. Det er hans første pointe. Det kan han vel godt have ret i? Ja, fuldstændig. Altså, de kommer nok desværre heller aldrig i vores tid. Men stadigvæk synes jeg, man skal være imødekommende over for talenter og for folk, som dyrker en anderledes sport end ligefrem landevejscykling og banevej. Men de ved jo, at det er ikke nogen hemmelighed, at Cykelunion de får en hel del penge fra Team Danmark for deres baneprojekt. Man ved, at det kan give nogle medaljer. Man har også succes på landevejen. Er det ikke fair nok at satse på de ting, man ved, man kan? Man ved, jo, absolut. Det skal man da. Helt klart. Men så tænker jeg også, der må der være, at det kan måske generere et lille overskud. Og så kan de lave en anden pulje til andre sports eller andre cykelsportsgrene. Og på den måde skabe lidt økonomi der til enlige sjæle, som virkelig gerne vil noget. Hvad er dit håb for fremtiden og den her sport og din karriere? Altså, det giver sig selv. Sporten i Danmark, den vokser nok ikke meget mere, end den er nu. Men jeg håber, at jeg kan finde den fornødne økonomi til at indfri mine mål. Godt. Tak fordi du kom. Tak.